Halløj, og velkommen til. I dag, der spiller vi med Saki og Bimse, og vi klarer nogle af de her challenges. Jeg havde klaret dem i forvejen, de der Brutus briefing, og så får jeg simpelthen lov til at vælge, hvad er det for noget? Lockdown. Oh, I don't know. Sådan nogle, hvad forstår det der? Det forvirrer mig. Knockdown hits, men det troede jeg havde gjort. Nå, jeg har i hvert fald valgt mellem de der to Brutus styles. Ikke at det tager fedt skin, men jeg har valgt alligevel. Og ja, hvad vælger jeg? Det må tiden vise, det må I se senere i videoen. Jeg får ikke klaret missionen, sådan jeg får ham, men jeg har valgt den style, jeg nu vil have. Så mangler man en mission, men den har jeg ikke lige tid til at klare lige nu, fordi jeg har lidt små travlt. Ja. Men, ja, det er det. Lad os komme til videoen. I kommer nærmere en team. Man kan vælge altså, det der mellem ved hver af dem. Mm. Men jeg har ikke fået ham, det der. Jeg har ikke klaret dem alle sammen nu, så det er jeg ikke vælge endnu. Men er det ikke også kommet ny med det der Deadpool der? Hvad skal jeg se? Han er på toilet nu, hvad fanden? Vi skal finde hans mindekarton. Den spottede jeg før jeg spottede computeren, men fanden. Ja. Så den er fundet. Hvad skal jeg så? Chimikangas, hvad fanden er det for noget? Ja, found it. Spottet. Det er kun én. Så skal man tilbage, og er der andet så? Og der er flere... Nå, der er mere end en, okay. Wait, what? Hvad? Det kan være, det er en af de beta også, jo. Ja, der er en inde i Upgrade World. Ja, jeg tjekker ind i... Ja, der er også en inde i... ved Brutus der. Ja, mens I er inde ved Brutus, så prøv at trykke på den der... larmen. Ja, og så prøv at trykke på View ved Ghost. Eller Shadow. Man kan se dem ind i Battle Pass også. Ja. Men prøv at trykke View derinde, og så bare spørge om du har nogle ører efter det. Nå, på den måde. Ja, det er lidt... Ja. Ja, det skal ikke være en idé, kan man. Hvorfor? Jeg kan ikke trykke på den der derinde. 1500 V-Bucks. Det er hende her? Nej, jeg er 1200. 1200 V-Bucks. Det er sgu da bare det andet skin der. Bare. Ja, det ved jeg godt. Jeg kan godt lide de her sorte og blå farver der. I like it. Jeg fandt ud af, at jeg havde et helt orange wrap. Og så prøvede jeg at finde et helt orange skin. Det her, det var det eneste. Så Bimse er en tryhard i dag. Hey, nej, der var det. Wait. Hva? Men til sidste sæson, der var der et nummer foran på fodboldtrøjen også. Nej. Så jeg kan tage lige der backbling af, please. Hvordan kan du gøre med det? Fucking grimt. Det her, jeg har da lige købt det. Ja, men det er da fucking grimt, det backbling der alligevel. Men skal vi videre flage? Vi skal prøve at lukke ind på midten af den der. På midten. Ej, jeg er konet, Bimse! Get konet! Get konet! Og kæft, det ben! Han er skjold. Og det er squats, selvfølgelig. Han er også nok. Der er en mere. Jeg skal ikke... Jamen, jeg vælger at tage ham herop. Det er jo ikke det, jeg planer om. Recon Agent. Og nu kan jeg se hans teammate på mappet, nej, det er smart. Og du får support? Ja, nu kommer jeg til ved et uheld. Han one på med mig, han er skjold. Jamen, jeg kan godt lide, at du lige tænker, at du skal prøve det der orange wrap, så du tager orange skin på. Men så samtidig så tænker du, kæft, jeg skal lige show over for mit Galaxy skin, og så beholder du det der grimme backling på. Jeg havde også Galaxy pick, ikke? Altså, passer den anden alligevel lidt bedre, end du har nu? Men den her, den var meget pænere. Det var fordi, hver eneste backbling, jeg havde på, så kunne jeg ikke se 20-tal. Og så tænker jeg... Fordi det er vigtigt. ...hvad jeg kan tage på, som er gennemsigtigt. Det 20-tal, det er bare vigtigt. Mhm. Det var det. Det er det, han betalte for. Mhm. Og jeg fandt ud af, at jeg har ikke brugt det siden august sidste år. Har du sådan en timer med, når du brugte de forskellige skins, eller hvad? Nej, men der stod stadig 19, og jeg satte den altid til min alder. Nå, er du 20? Brr. Wow, har du ikke engang sagt tillykke til ham? Har du ikke engang med til hans fødselsdag i København? Wow. Fuck, det er pinligt ikke at være blevet inviteret. Ja, det er faktisk lidt pinligt, kan jeg også se. Hvornår har du fødselsdag? Det er sjovt nok i august. August? Sagde du det? Hørte jeg ikke. Det kunne findes, det var, at du bare havde sådan en Excel-ark. Det er det. Så kan du se, at jeg bruger alle skins. Jamen, det er faktisk smart. Så ligesom, når man lægger tøj, man skal huske at have noget nede i bunden en gang imellem. Så tager man lige fra bunden af ind på sin Excel-ark, og så vælger man skin. Det er smart. Bimse... Han havde spawn protection, fordi han lige var kommet op.
der sker lidt. Kunne I lade være? Jeg rammer ham 150. Se, det er lidt uheldigt. Han løber der. Jeg rammer. Han kommer lige ud på gaden. Han løber hen til medkættet. Kan du? Det var ikke min, der er en launchpad lige heroppe. Jeg tjekker, om der er et ekstra. Jeg tror måske, der var. Jeg hopper bare ind. Det kan godt være, at jeg lige skal bruge en racer en gang til ham. Det er C40. Der er en mærkelig glider, den der. Hurtigt, jeg racer dig. Jeg nu skal poppe en... Okay. Ja. Nå, kan du poppe en midkæt? Det kan jeg ikke nå. Jeg kan ikke nå at race dig sammen. Det ved jeg sgu ikke, om jeg kan. Du må være lige mig. Det er rigtig godt, det her. Det kommer vel, det... Du bruger en medkit. Okay. Nej! Nej, rest mig. Lad os se, jeg prøver på sådan der. Det er jo det, jeg prøvede på, jo. Hvilken redningsaktion. Der er folk... Ja. Han går godt snakke om det. Så der er måske en her af mig. Ja, jeg er i gang med at bruge bandage. Det kommer jeg. Fanden er det på her, ikke? Han sniper mig bare lige med. Og hold også af, at han bliver træet, du kan snipe. Hvor vist. Og så hopper han ned der. Åh, han er ikke... Hvorfor kan jeg... Gå igennem, at jeg ejer. Kan han lige lade være med det? Det brydes jeg mig ikke om. Jeg rammer også mig selv. Hvordan rammer de mig selv, eller den... Okay. Nice. Jeg ved ikke, hvordan det rammer mig. Jeg skal kære en RPG. What? Okay, sidste forsøg. Yeet. Ah. Jeg er ude at træne. Ja, jeg er smadrer lige alt her, Saki. Hold lige. Gør nok det til hende. Er du ud? Er du ud? Har vi Beams' kort? Det er det jo. Au. Au. Hvor du bliver kastet fra, det der. Skalet. Nice. Nice. Ja, det er da... Det var Saki. Derfor, jeg skulle lige bruge tus, du. Stick boy. Det er sådan en constructor for Save the World. Ja. Ej, det er det ikke, men det kunne det godt, kunne det godt være, fordi han er lige så stor. Hvordan rammer den der mig? Oh my god, det er ikke tilfreds med. Med laser. Åh, der er en dag med en minigun. Åh, fuck. Jeg er død. Jeg tog bots mod mig med en minigun. Åh, fuck, jeg er ikke nogen mat. Snakkede en med minigun. Fælger også en her. Fuck. Jeg blev skudt igennem en væg. Det er hægt. Åh, fuck, jeg tror, der er en racer der. What the fuck? C4. Vi skal altså så trappet et eller andet på et tidspunkt. Ja. Trappet for alt, det kan være mega gange. Så er også, at man kan vist... Ved en af vaultene, dem kan man lige tage sig ned i. Med en båd. Uden at bruge kortet. What? Og så bare sidder derinde. Jeg ved ikke, om det er blevet fikset, for det er sådan... Et par dage siden, det, at den video kom ud. Er I ført den her ikke derovre? Jo, det gjorde den. Nej, det er bare lige det. Fuck, hvorfor er der en der? Åh, fuck! Der vælger de lige at hacke mig. Sådan der. Kan I lade være med at læse mine teamkammerater? Kæft, det gik ordet. Ja, det kommer ikke til at ske. Det, nej. Jeg ramte nogen med C4. What the fuck? Og der kommer en anden en der også. Jeg tænker... Lasert! Holy... Var det ham der... Nej, jo. Hvis han er en, har en controller, så er han ligeglad med den busk her. Jeg har en launchpad. Okay. Oh, okay. Jeg ved ikke lige, hvor vi skal launche den her, uden at blive absolut laser. Kommer Nate. Hvordan kan de kaste sig langt? Man hæve... Ja, så to man op i samme boks. En nok dog. Oh ja, yeah. Så nu. Nok en mere. Han er med til at crack. Han har givet op, ja. Han står bare og kigger. En fight nu. Det får han ikke noget af. What? Det kan være, han får et kill ud af det. Det kan godt være, ja.
laver han? Hvor fanden er han nu han? Han er skubbet ham. Godt være, at jeg lige skal smide begge og tage nogle medkits med. Dems ikke igen, vel? Der er en, der lander på mig, men minigun er bare sprayer. Kom her ind. Renegade Raider! Fuck. Den har et liv. Renegade Raider har et liv. Ja, jeg skaller ham også. Åh, der er en, der også har et liv. Der er et andet team også. Elite yep. Agent har et liv også. Åh, oh, det var ikke Åh, der er en oppe. Nope. Oh my god. Hvordan rammer min shotgun ikke mere? Ninja er low. Ninja knocked. Hej en. Hej taggeren. Han må få bange af mig. Jeg skal skuffe det her. Uha. Så jeg lige tak til min tag for den gade skade. Fuck, jeg fik chok. Jeg har mig selv med min CV. Det er sgu. Er der død? Nice. Du kan jo shake ham. Ja, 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 ja. Ja, I har en mission, hvor I skal carry en 50 meter, hvis I ikke har gjort. Åh, det har jeg også. Han kommer bare til at skulle ud på en maraton om det her. Han sender emoticon. Han siger GG. Hvor er din teammate? Hvad får vi ham til? Du skal jo carry ham. Hvad sidder du med ham, Vimse? De er ikke i nærheden. Jeg har også klaret den. Ja, jeg har snudt en for det sidste fire dage, så løb jeg bare. Ja, ja, ja. Nå, det er derovre, ja. Okay, man kan faktisk stille langt væk. Åh, nej, han er carried nu. I kan bare tage ham. Ja, okay, jeg nødvendig lige hans loot her. Mange tak. Han er en lille skar og en lille pump. Der er også nogen i den her bygning under mig. Død. Han er død om, ja. Han heavy sniper mig. Oh, det er min. Dig! Jeg er nok om den ene igen. Jeg gik bare all in. Jeg har skadet den ene. Med alt for meget. Det kommer helt holdt. Okay, så. What? Jeg vil ikke gætte det, men han var på controller. Okay, jeg er lige tilbage om en minut. Vi kan bare lande lidt senere, hvis det er. Pyrner ikke tilbage nemlig. Jeg er tilbage nu. Pyrner tilbage. Ja. Jeg kunne ikke finde noget. Så det var en reskills. Der var lige tekniske problemer i hjemmet. Mor kunne ikke finde ud af at slukke fjernsynet, du havde set det. Oh, nej. det er ærgerligt. Bimse. Ja, og det er Brutus. Ja, det tror jeg også. Nej, det er dårligt. North again! Beams! Men nej, han er virkelig low. Der er alle nu. Ej, shakedown. Mangler jeg, okay. Er der flere henchmen? Og flyve. Der var jeg lige ved at falde ned fra en tæppe og dø. En anden ram på 50 gør. Det er team! Der er to herinde. Den ene er nok, den anden nok. Low. Ja, de er lidt i serien. De kommer med APG også. Oh fuck, hjælp. Jeg er ens cracked. Jeg blev sniped. Er det mig? Oh my god. Ja, jeg ved ikke, jeg kan ikke få lov til at komme ind der, tror jeg. Han sniped dig, det var ham der igen, tror jeg. Har du noget liv? Nej. Vi sidder og spiller Fortnite en fredag aften, selvfølgelig har vi ikke noget liv. 19 liv på sammen. Masser. Det har du ikke masser til, det der. Han er low dog. Han er ild op, det er ikke ild. Nice, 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 nice. En nok.
ned. Han kommer ned i hovedet Bimse. Han er oven på mig. Jeg har en mønne. Kom længere ned, jeg har en. Åh, forlød. Ja. Nej, han er stadig oppe. Han er nok. Han er nok sidst dernede. Boksen der. C4. Så kom. C4, gør det ved ham. Oh, Hilo. Nice. Hvad er det, Hilo? Hvad så minigun, altså? Åh, ja. Det var skoft. Det er alle games, der er i dag. Hold da kæft. Weeping, det lander folk en gang imellem. Craggy, det er meget sjældent. Hvor er det henne? Altså, hvor lidt har du spillet det her spil, Mille? Jeg kender sgu ikke det nye. Det er ikke fordi, det har været der ret længe nu. Ja. Der er i hvert fald hånden langere. Åh, oh, shit! Jeg faldt for... Ej, at jeg falder for den der. Hvad er det, jeg er gang i? Jeg falder for bait-chesten. Bait-chesten? Ja, det er sådan en chest, når du tager den, så... Lige for den gulv under dig, så er der tre af de der kameraer, der står og skyder på dig. Ja, den vidste jeg så ikke. Pop op det her. Ja, to mand i min box. Nej, han er one-pumpet. Nej. Pop lige med den der. Ja. Jeg tror, I har fundet nogle af 15 snades. Ja, er der? Nej, jeg har kastet den. Okay. En anden siden af mig. Oh, shit, der er flere, Ja, han skal lade mig. Okay, nu lander vi. Vi lander her, så vi når at få dem der. Og så kan Pimse besøge den, og så løber vi direkte over i Whale, som hedder Weeping. Jeg vil ikke kalde det Whaling, vi kan få. Og så er det forhåbentlig nogen, der kommer fra enten fra Holly eller et eller andet sted, så kan du få det kæld derovre. Dræb ham! Åh, du er ikke ham. Hallo. Jeg prøver at rest dig. Hvorfor kan jeg ikke rest? Er det fordi, jeg er der på? Det er fordi, jeg prøver at rest modstander. Oh fuck. Så jeg lige skal se... Jeg skal lige rest ham her. Ja, jeg skal shake ham her. Jeg tror, jeg prøver at rest. Ej, det er dumt. What the fuck? Der er sådan en Borderlands. Jeg håber, man kan slå fra. Ellers så skal jeg sgu ikke bruge det skin nogensinde. Hvad har man sat en ramme? Det er irriterende, når det er. Det er rigtig irriterende. Nice. Skal vi bare launch hen mod det der sted? Vi kan lige TP ind i. Pladsen måske, ja. Så vi lidt tættere på. Fint nok. Nice. Kommer en mere samme sted. Han har ramt 100. Han død. Kan du så ikke lige bygge en, en bro, så vi kan launch? Jo, det vil jeg have den. Hvor højt tør du? Ja, måske ikke for højt, men... Ja, vi fortsætter. Ah, jeg vil stoppe nu. Nej. Jeg vil jeg var lige ved løbet ud over. Oh. Hvad? Det var bare min glider eller andet. Og jeg kunne også se 4 launchpadder. Det var smart. Det er ikke tallet endnu. Altså, det har ikke været ved den her. Nu er det ikke. Hvad er det for en, du hoppede du med ned der, hvor vi fik 2 heavy snipers? Det var ved den tankstation der. Kønner på vej ud til. Nej. Ah, men altså. Det gør jeg ikke. Ah, men altså. Men jeg har jo heller ikke været hernede. Det må du så have været. Ej, det er fint. Vi kan også ikke gøre sådan en. Altid den sidste, vi finder på. Det er Bimse. Det giver en god mening. Kommer der dog. Det er vores. Det kan du trap. Det skal trappes. Okay. Så er det bare at finde en god busk. Jop. Der er en busk lige ved siden af. Det er faktisk perfekt, så håber så vi lige på... Så kommer der nogen med controller, så hænger jeg sig ind igennem, og så virker det slet ikke. Ja, mere. Det er det, vi lige håber på, der ikke sker. OMG er Big Fat Cock, han døde lige. Kom igen, mate. Oh my god. Det er noget af et navn, det mærker han ikke har været bandet endnu, faktisk. Fed penis, der er andre, der fed penis. Ja, det er rigtigt. Jeg kan håbe mest, om vi får trappet en, eller en, der, sådan, der kommer løbende hen og tjekker det busken, og så sidder vi 3 mand herinde. One pump. Så fyrer den her ned i jorden. Der er stadig ingen med rockets. Nej. Nej. Speak bait. Mhm.
Så kan I se det på mappet endnu bedre. Og nu ved jeg, at en pickaxe skader 50 på det. Hvad skulle den ellers skade? Den skader 50 på alt. Men når den quitter, så skader den 100. Seriøst? Ja. Altså, hvor meget har du spillet det spil her? Det er sgu ikke tænkt over. Holy shit. Han er back! Oh my god, big back! Han er tilbage! Oh no! Han var... Okay. Jeg blev lige one-pumped i en busk. Igennem hans egen build. Jeg ved ikke. Sætter man i en busk. Hvis jeg double-rugger, så kan jeg også heavy-snipe den. Så får vi 100% attack. Men en af dem er død. Måske er med bud. Tror det var. Kan du smide rockets? Ja. Rocket fight. Okay, ja, ramte en. Ramte en 115. Ja, jeg skyder også. Jeg har fækket. Nice. Ja. Og her nu. Det er den sidste. Prøv at, nej, det er ikke. Der er en. Nevermind. Racer. Jo, det er den sidste. Det er den sidste. Åh, tryk shot så. Må jeg godt suicide med en RPG? Jeg håber på, at han har kun har 100 liv. Okay. Jeg kommer, kønne. Du er sejl! Kønne. Hop! Yeah! Yeah, sejl! Månen! Åh, ja. Jeg tænkte, at det er en god ven, jeg skyder en draft. Ja. Har du flot 12? Skide godt. Ja, men jeg skulle lige til dig, så skrev Saki. Nå. Men inden jeg holder, jeg skal lige ind og se, om jeg ikke kan tage et valg nu. Åh, jeg får sat den der. Der skal vælges. Ja, det skal der nemlig. Yep, jeg kan tage et valg. Kan du det? Jeg tager lidt plads i dag. Urgent. Kæft, det er højt, det er rigtigt. Altså, progress, steel, security. Hvad tænker I? Jeg tænker Shadow. Hvad klikker man på? More info? Jeg tror, du bare trykker på dem, ja. Aha. Jeg er i progress med den der ghosting. Men det er ikke nu, det giver simpelthen ikke. Det larmer. Oh my god. Altså jeg tror det bliver Shadow, han ser mere lort ud af ham. Det der jeg ser med ghost, det er, han har den der store hjelm. Ja, nemlig. Han ser... Ej, det bliver Shadow for mig. En af, hvad er det her for noget? Final Shadow mission. Jeg skal jo se hans booty for helvede der. Okay, man er ikke accept, så skal man vælge. Og så mangler man én challenge. Steal security plans from the rig, the yacht, or the shark, and deliver them to Shadow. Ja, det er også kønt. Men er det final pick på den her, eller kan man godt vælge på de andre også? Altså, hvis du vælger den her, hvis du vælger Shadow på den her, så er du stuck ved Shadow ved ham. Men du kan godt vælge ved de andre også, når du kommer dertil. Ja, det siger du jo. Der stod, man kunne vælge for each, sagde de skrev på Twitter. Ja, det siger du. Ja? Ja, det siger du jo.